I går ind i den her møde, der hedder QTV. Den ligger heroppe i hjørnet, den der bjælke, I kører på. Ja, den ligger der. Så kan I se, der sidder hængelås deroppe. Så trykker I 63, 63. I trykker så koden hedder 63 og 63. Så fjerner hængelåsen. Så trykker I på fjernbænken på den knap, der hedder OBT. OBT hedder knappen. Den trykker I på, mens I står på. Så får I den her menu frem. I går ned i den, der hedder Settings, og trykker OK på den. Hernede i den, der hedder Server UTRL, der trykker I OK. Og så skriver I den adresse ind, efter jeg sætter på jer på sms. Når I har taget den adresse ind, så går I i bunden og vælger trykker OK. Herefter trykker I på QTV. Og så vil billedet komme tilbage. I skal huske, når I er færdige, skal I huske at trykke 63, 63 igen, sådan at den låser systemet.